Hej med jer, og velkommen til det her afsnit af Ærligt Talt med Fie Sommer. Det er mig. I dag der vil jeg gerne snakke om, hvorfor jeg ikke barberer min kropsbehåring. Og min rejse dertil, ligesom. Hvorfor jeg har taget det her valg, som på nogle måder er sådan lidt kontroversielt, desværre. Yes. Så jeg har ligesom været på en rimelig lang rejse og i en rimelig lang proces, der har handlet om at bevæge mig væk fra at leve mit liv baseret på, hvordan andre mennesker lever deres liv, baseret på, hvordan andre mennesker fortæller en, at man skal leve sit liv, og baseret på, hvordan vi alle sammen tillærer nogle overbevisninger omkring, hvordan vi skal være som menneske, måske som kvinde, som pige, som mand, som dreng, som ligesom kommer udefra. Det er ikke noget, vi er født med, det er ikke noget, der kommer inden fra vores kerne, det er noget, vi ligesom får lært. Og nogle af de her tillærte ting kan være utrolig begrænsende i forhold til at udfolde sig selv. Og det har jeg i hvert fald oplevet. Jeg har oplevet, at rigtig mange af de overbevisninger, jeg havde omkring, hvordan jeg burde leve mit liv, og hvordan jeg burde være som ung kvinde, som pige osv., har begrænset mig helt vildt meget, og har også styret mit liv. Så jeg er ligesom blevet, altså alle mine valg, og alt det jeg gjorde, alt det jeg prøvede på at være, alt det jeg var, eller det meste af det i hvert fald, var baseret på, hvordan jeg troede, jeg skulle være for at være okay. Hvordan jeg troede, jeg skulle være for at være god nok, og ligesom være så perfekt som muligt, så jeg kunne modtage kærlighed, eller være sådan worthy, altså være værdig. Yes. Det betød, at, som jeg allerede sagde, at rigtig mange af de valg, jeg tog, ligesom var baseret ud fra, hvilket valg lever bedst op til, hvordan jeg skal være, eller hvordan min ydre verden præsenterer mig for, hvordan jeg skal være. Og det føltes som et race, altså det føltes som om jeg løb, og jeg ikke rigtig kunne løbe stærkt nok. Altså det var som om jeg aldrig kunne være god nok, jeg kunne aldrig være perfekt nok, jeg kunne aldrig være smuk nok osv. Jeg følte altid, at jeg burde være mere. Jeg følte egentlig hele tiden, at jeg ikke var nok. Selvom jeg brugte hele min tid og energi på at leve op til at være nok, og være perfekt nok osv. Og det var ligesom på rigtig mange områder af mit liv. Det var både sådan i forhold til udseende, i forhold til hvordan jeg så ud, hvordan min krop så ud, hvad for noget tøj jeg havde på, hvordan jeg gik med makeup eller whatever, hvordan mit hår så ud. Og alle de her ting, som ligesom var baseret rigtig meget på, hvordan ser den perfekte kvinde ud, og hvordan kan jeg se sådan ud, hvordan kan jeg komme så tæt som muligt på det. Nu skal jeg lige have en kop te. Og det er faktisk ikke te, det er faktisk mega meget honning og citron. Det var utrolig stressende og utrolig hårdt på rigtig mange måder at bruge så meget energi og tid på at leve op til at være den perfekte pige eller den perfekte kvinde. Det var også på områder som i skolen eller på studiet, hvor jeg følte, at jeg skulle præstere hele tiden. Jeg følte egentlig hele tiden, at jeg skulle præstere. Altså det var som om hele mit liv var en præstation. Lige så snart jeg gik uden for døren, så skulle jeg præstere et eller andet. Og ligesom tage den her facade på, som var helt vildt tyk. Og også meget troværdig, tror jeg. Jeg tror ikke, der var så mange, der ligesom fattede, at jeg havde en facade på. Men det havde jeg. Det var som om, jeg hele tiden, hver dag, brugte utrolig meget energi på at opretholde den her person, som jeg troede, jeg skulle være. Det var sindssygt energikrævende, og det var sindssygt stressende. Fordi jeg hele tiden et eller andet sted skulle jeg hele tiden være noget andet, end jeg egentlig var. Det var hele tiden som om, jeg kunne ikke slippe kontrollen. Jeg blev hele tiden nødt til at have den her kontrol over mig. Fordi hvis jeg slippede den og slippede facaden, så ville folk se, hvem jeg egentlig var. Og at jeg egentlig ikke var, som jeg var. Eller sådan, at jeg ikke var så perfekt, som det virkede til. At jeg ikke havde så meget styr på mit liv, som det så ud som om. At jeg ikke var så glad for, hvordan jeg så ud, som det så ud som om. At jeg ikke var lige så selvsikker og selvbevidst og så videre. At jeg egentlig bare var mega usikker på mig selv.
og konstant sammenlignede mig selv med andre, konstant kiggede på alle de fejl, jeg følte, jeg havde, alle de sådan, ting, der kunne være bare en lille smule bedre. Og ja, som sagt, brugt utrolig meget energi på at prøve at opnå og opretholde. Ja, det var virkelig hårdt. Jeg kan mærke til min krop lige nu. Fuck, det var hårdt. Ja, det var meget hårdt. Så på et eller andet tidspunkt kunne jeg ikke holde til det pres, jeg ligesom lagde på mig selv længere. Jeg kunne ikke holde til at opretholde den her facade konstant. Det var simpelthen for hårdt. Så blev jeg nødt til at gøre noget andet. Jeg blev ligesom et eller andet sted, blev jeg lidt tvunget af livet til at gøre noget andet. Fordi jeg fik det fysisk dårligt. På grund af den stress, jeg lagde på mig selv. Så på et eller andet tidspunkt begyndte jeg at blive bevidst omkring, at jeg gjorde, som jeg gjorde. Jeg begyndte at se, at jeg gjorde, som jeg gjorde. Tidligere havde det bare været sådan ubevidst, at det var bare sådan, jeg levede mit liv, og det var bare sådan, det var. Og det var hårdt, men det var ikke sådan, jeg troede bare, det var sådan, det føltes at være i live, eller at være mig, eller whatever. Men fandt så ud af, at det ikke behøver at være sådan, at det faktisk var ret sygt, det pres, jeg lagde på mig selv, og hvor meget jeg ligesom gik op i at være perfekt. Og leve op til alle de her billeder, man ser i reklamer, medier og film og så videre. Ja. Så jeg blev bevidst omkring det, og så var det ligesom svært ikke at gøre noget ved det, fordi lige så snart du ser, at du er styret af noget ydre, altså jeg var helt vildt meget styret af det her ydre billede af, som kommer alle steder fra omkring, hvordan en kvinde skal se ud, og hvordan en kvinde skal være, og hvordan man skal være generelt set, for ligesom at være en succes i det her samfund, i den her verden. Så lige snart jeg kunne se det, så begyndte jeg at stille spørgsmålstegn ved utrolig mange ting. Jeg havde ikke længere lyst til at tage valg ud fra, hvad det ydre fortalte mig, og havde lyst til at tage valg ud fra min kerne, og ud fra, hvad jeg egentlig synes er fedt, hvad jeg egentlig synes er sjovt. Og det er her, at kropsbehåring eller barbering ligesom var en del af det virvar. Så jeg begyndte ligesom at stille spørgsmålstegn ved alle de valg, jeg havde taget. For eksempel valget om at studere, valget om at træne det, jeg trænede, valget om at lægge sådan restriktioner på min diæt. Var det, fordi jeg egentlig havde vildt meget lyst til at lægge restriktioner på min diæt, eller var det fordi, at jeg ikke følte mig god nok, hvis ikke jeg gjorde? Var det fordi, at jeg havde en følelse af, at min krop ikke var god nok, og at den ligesom blev nødt til at blive bedre? Og ja, det var det. Og det var det på så mange områder. Havde jeg langt lyst hår, fordi jeg egentlig havde allermest lyst til at have langt lyst hår, eller fordi jeg havde en overbevisning om, at man er smukkere, hvis man har langt hår, at kvinder ligesom bør have langt hår, og at det er det, der gør en feminin, og så videre. Så jeg stillede ligesom spørgsmålstegn ved sådan pænt meget alt i mit liv. Pænt meget alle de ting, der var i mit liv, alle de valg, jeg havde taget, alt det, jeg gjorde på daglig basis. Og det var blandt andet også at barbere ben og barbere min krop. Og jeg blev begyndt at også researche, hvordan der faktisk er rigtig mange firmaer og altså en kæmpe industri, der tjener sygt mange penge på at fortælle kvinder, at de ikke er gode nok, som de er. At generelt fortælle mennesker, at hvis du køber det her, så får du det federe, så har du mere succes, så bliver du et bedre menneske, eller I don't know, så bliver du mere værdig, ligesom. Så der er ligesom en kæmpe industri bag det her, som jeg er begyndt at dykke lidt ned i og blive bevidst omkring. Jeg kan huske, at første gang jeg barberede mine ben, det var i 5. klasse, tror jeg. Jeg var 10 år gammel, eller 11. Og det synes jeg er fucking tidligt. Altså, det er virkelig tidligt, at et barn, at en pige føler, at der er noget på hendes krop, der er forkert, der ikke bør være, som det er, og der bør fjernes, for at hun kan være okay. Det var den følelse, jeg havde. Jeg følte, at den behåring, jeg ligesom havde på mine ben, den var klam. Den gjorde mig ikke feminin, ergo blev jeg nødt til at fjerne den for at være okay. For ligesom ikke at være klam, basically. Hvilket er en ret stor ting at lære piger og kvinder, at der er noget, der ligesom
skal ændres, før at du er okay. Du er ikke okay, som du er skabt. Du er ikke okay, som du er. Du bliver lige nødt til først at ændre det her. Så kan du være okay. Altså så opnår du det level, der hedder, du er ikke klam, du er okay. Det er rimelig langt ude, synes jeg. Og rimelig sørgeligt faktisk. Så der er sygt mange, der tjener vildt mange penge på at fortælle det her til piger og kvinder, fordi at de sælger alle mulige produkter, der fjerner ens hår. Og ja, det er der rigtig mange penge i. Der er rigtig mange penge i at fortælle nogen, at noget på deres krop er klamt, og at det skal fjernes. Og så sælge ting, der fjerner det. Ja. Så jeg blev bevidst om det her, og det gjorde så, at jeg faktisk ikke havde lyst til at købe ind på det længere. Men samtidig så havde jeg jo en konditionering, en opdragelse fra hele mit liv nærmest, hvor jeg havde lært, at kvinders kropsbehåring er klam, og at den skal fjernes. Så det har jo ligesom været noget, jeg har fået ind hele mit liv. Fra reklamer, fra medier, fra alle steder, fra veninder, fra alle mulige mennesker, der ligesom har den her overbevisning, fordi at vi får den sådan indoktrineret så vildt meget. Og fordi man ser jo aldrig nogensinde behåret kroppe i det offentlige rum, sådan i forhold til reklamer, medier, sociale medier, whatever. Du ser jo ikke en behåret krop på nogle plakater. Du ser ikke røde pletter, du ser ikke stretch marks, du ser ikke hår. Så derfor er det jo også svært ligesom at... Altså, den behårede krop er bare ikke repræsenteret nogen steder. Det er meget en type krop, der er repræsenteret out there. Det er den tynde, slanke kvindekrop uden behåring, helt glat, uden våde pletter, uden stretch marks. Og hvis du ligesom falder uden for det, så er du ikke repræsenteret nogen steder. Du ser ikke din type krop nogen steder. Og det er jo ærgerligt, fordi det giver et billede af, at den ideale krop, eller den smukke krop, ser sådan her ud. Og ikke anderledes. Den kan ikke se anderledes ud. Yes. Nå ja, jeg blev bevidst omkring det her. Jeg havde så lyst til at ændre det, men det var utrolig svært på grund af alle de her års opdragelse til det modsatte. Altså opdragelse til den begrænsende overbevisning om, at hår på en kvindekrop er klamt. Så blev jeg ligesom nødt til at gøre op med det og gå imod det, hvis jeg ikke længere ville bukke under for det her pres. Og jeg mærkede ind i, barberer jeg egentlig mine ben og min krop, fordi at jeg inderst inde synes, det er sjovt og fedt at stå og barbere mine ben, og synes, det er inderst inde synes, det er nice at gøre det. Eller gør jeg det, fordi jeg føler mig klam, når jeg ikke gør. Og det er ikke en overbevisning, jeg er født med. Altså, jeg er ikke født med tanken om, eller overbevisning om, at hårene på mine ben er klamme. Så det er en tillært overbevisning. Det er noget, jeg har lært udefra, og det er noget, jeg har lært af hele den her industri, der tjener mega mange penge på det. Og det har jeg ikke lyst til at blive ved med at tro. Jeg har ikke lyst til at blive ved med at tænke sådan. Jeg vil gerne ændre den tankegang. Så det begyndte jeg at arbejde på at gøre. Og det er jo ikke noget, der bare lige sker sådan her. Altså, det er ikke sådan, nu vil jeg bare acceptere min kropsbehåring, fordi at jeg ikke gider at bukke under for den bullshit-industri, der ligesom er. Det er rimelig svært. Altså, det er rimelig svært at omprogrammere de her tanker, jeg har omkring kropsbehåring. Så det var en længere proces. Først så startede jeg med ikke at barbere mine lår, fordi at det er sådan lidt mere accepteret på en eller anden måde. Det er som om, det der er nogle kvinder, der ikke gør, og det er sådan, det er okay-agtigt. Men det havde jeg altså gjort. Jeg havde ligesom barberet alt. Så jeg startede med at lade de hår gro, der var på mine lår en sommer, kan jeg huske. Så det var ligesom sådan det lille skridt, hvor jeg kunne starte, hvor jeg tænkte, det her det er acceptabelt. Her kan jeg starte med at ligesom have hår på min krop og begynde at arbejde med at synes, det er okay. Og jeg kan huske, at jeg rigtig tit kiggede ned på min krop og så de her hår på mine lår og tænkte, min første automatiske tanke var, ej, hvor er det klamt. Altså, ej, hvor er jeg ulækker. Ej, hvor er de her hår bare klamme. Alle mennesker kigger sikkert på dem og tænker, så vildt, at det kan være så sådan automatisk i vores hjerne. Indprogrammeret i vores hjerne. Men ja, så det jeg øvede mig på, det var at fange den her tanke, og så ligesom vende den om og tænke noget støttende i stedet for. Noget, som jeg egentlig havde lyst til at tænke. Fordi det andet, jeg har ikke lyst til at tænke sådan om noget, der er på min krop.
Så jeg begyndte at lægge vægt på de positive ting. Jeg kan huske, at jeg sådan adede mine hår, altså på lårene, og var sådan, nej, hvor er I fine og bløde. Og hvor er det dejligt at kunne mærke vinden, sådan den lette sommerbrise, der ligesom rører ved ens hår på kroppen. Det er en helt anden følelse, end når man barberer sine ben, når man ikke har hår. Så begyndte ligesom at sådan lægge vægt på de her positive ting, og samtidig også lægge vægt på, at det er okay, jeg føler sådan her, det er okay, jeg tænker, at de er klamme lige nu, fordi det er det, jeg har blevet opdraget til og konditioneret til de sidste rigtig, rigtig mange år. Så det er okay, det er en work in progress. Jeg vender det om lige så stille, og det går ikke fra dag 1 til dag 2, altså sådan, det sker ikke bare lige. Det er noget, jeg skal arbejde med. Ja, og så sådan, det var ligesom første skridt, jeg tog, og efter det, så begyndte jeg tror, det var næste sommer efter det, hvor jeg så lod hårene på mine ben gro, altså på mine underben også, og hårene under armene, ja, og ligesom sådan step by step begyndte at embrace det, og begyndte at finde tilbage til et eller andet sted min naturlige kvindekrop, hvilket faktisk var sygt empowering, altså det er en virkelig, virkelig fed og stærk og empowering følelse at stå stærkt i, hvordan min krop er og ser ud naturligt, uden at jeg behøver at fjerne noget først, før den bliver okay. Og jeg har faktisk følt, at jeg er kommet bedre i kontakt med sådan min kvindelighed. I det jeg lige pludselig ikke længere lader det her ude definere, hvad det er, der er feminin og kvindeligt, men jeg ligesom gør det selv. Altså jeg tager selv valget om, feminin er en følelse, feminin bør ikke være en feminin og kvindelig er en følelse, feminin og kvindelig bør ikke være en sådan en sæt, en sæt kasse af sådan normer og regler, som jeg skal leve op til for at være kvindelig og feminin. Fordi så er følelsen der måske ikke nødvendigvis. Jeg føler bare, jeg gør bare alt for at leve op til de her regler og normer, der ligesom er. Og så når jeg lever op til dem alle sammen, så bør jeg jo være feminin og kvindelig, hvis det er mit mål. Til så at finde ind til min sådan interne kvindelighed og femininitet på min egen måde. Fordi der bør ikke være en bestemt måde at gøre det på. Det bør være følelsen, der ligesom er målet. Det er det i hvert fald for mig. Så det at finde ind til sådan en styrke i at vælge selv, hvad jeg gør med min krop, det har også været en kæmpestor skridt på min rejse mod at stå stærkere i mig selv. Det, at jeg selv vælger og selv tager valg ud fra min indre kerne, ud fra hvad jeg synes er fedt, hvad jeg synes er sjovt, hvad jeg har lyst til at gøre med min krop, og ikke lade de her ydre faktorer bestemme, hvordan min krop skal se ud, hvordan min krop ikke skal se ud, hvad der skal være på min krop, hvad der ikke skal være på min krop, hvad jeg må gøre med min krop, og hvad jeg ikke må gøre med min krop. Det er noget, jeg selv kan bestemme, fordi vi alle sammen har retten til vores egen krop, vi har alle sammen herre over vores egen krop. Ja, der er bare en masse industrier, der tjener penge på at fortælle os, hvordan den skal være. Så kan man sælge en masse ting. Ja. Så det er ligesom min rejse i forhold til kropsbehøring. Og fra at være utrolig styret af, hvad andre tænker, til at tage mine egne valg, ud fra hvad jeg synes er fedt. Tak fordi du kiggede med. Hvis du har nogle kommentarer eller spørgsmål, eller ris og ros, så skriv endelig til mig. Skriv en kommentar eller skriv en besked til mig. Jeg er så klar på at høre fra dig. Du kan følge mig på min Instagram, fie.sommer, hvis du har lyst til flere sådan daglige input og inspiration omkring forskellige emner, som for eksempel kropsbehøring. Og ellers så ses vi til næste ærligt talte film her på YouTube. Du har en dejlig dag.